Hvad så alle sammen? Jeg sidder og chiller i Thailand. Jeg ligger inde på min kusines værelse. Hun er her ikke. Men min brød, min fætter er her. Og så en af deres venner er der. Ja. Mirror. Nå, men vi sidder og chiller. Say hi. Hej. Hello. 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 Ja, det er dem. Og de sidder og ser en eller anden thailandsk film. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Kanalen hedder 7HD. Ved det. Men så må I have det godt. Så må I sove godt. Det er aften. Det er det. Det er aften. Hvorfor er der overhovedet gardin, når der er et vindue? Jeg prøver at se, det er mørkt. Aften. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid optager tæt på aftenen nu. Jeg optager tit på aftenen. Nå, men så må I bare have det godt. Ses en anden dag. Hej hej.